Dette er part 2. Husk at se part 1, hvis I ikke har set den. Smart gennemstød. Bare kast. Ja. Eko. Nå for satan. Nå. Hvad skal vi tage? Jeg tager den her. Det er godt. Syg. Jeg tror, hun er stærkere end mig. Nå. Jeg stemte på... Yes! Der er en, han fylder ret meget efter mig. Ja. Skal jeg virkelig komme med? Hvad? Tag dine fem. Tag dine fem. Yes, man. Bliver andre lidt til kagekrummer. Jeg ved, du er Juliet. Yes. Ja. Yeah. Og jeg er ikke død, bare lige for at sige det. Yes. Jeg ved, hvem du er. Var det dig? Nej, det var det ikke. Jeg er hotel. Nå. Hvad, får du egentlig mange gæster nu for tiden? Hvem er det der overhovedet? Det er Eko. Wow, så du er død, må man sige. Nej, fister. Så ikke der er godt, men rammer skidt. Det er en tit. Ja, hold kæft. Jeg siger, der er Lime og Robot tilbage. Robot, er det et nyt navn? Nej, på godt. Nå. Nå, hej så for godt. Du har nok for godt, må man sige. Fik jeg ham? Ja. Godt, så er det kun fru Madsen, der er tilbage derovre. Givet. Bare løb imod ham. Nej, Nej. nej, jeg kan se dit lig. Hvor er han henne? Står og gemmer sig op i en skagt. I skagt. Ja, du er derovre. Godt, hvis jeg kan finde ud af det. Og så tager kniven væk. Han ved godt, det er mig, der må den. Hvilken vej? Den her? Nej. Han var der før. Nå, Han har taget den. Nu er han der igen. Han hopper ned. times up. Tak fordi I så part 2. Ha' det godt. Vi ses.